Hej, jeg hedder Daniel, og jeg kommer fra Jysk Planteservice. Vi er kendt som dem, der leverer grønne løsninger, både indenfor og udenfor til erhverv. Det vil sige planter og krukker, og især krukker lavet af genbrugsmaterialer. Ja, alt grønt, både inde og ude, til gavn for biodiversiteten og for et sundere og bedre indeklima. Jeg er ansvarlig for vores ESG-politik og for vores bæredygtighed. Det er også en af grundene til, at jeg er blevet involveret i hele WasteApp-universet. Det er, fordi vi ser et stort potentiale i vores affaldssortering, og det kan WasteApp hjælpe os med, og det hjælper de os med at blive endnu bedre til at affaldssortere og sørge for, at vores affald også bliver genbrugt korrekt. Hej, jeg hedder Uffe. Jeg kommer fra Jysk Planteservice, og jeg er leveringschef. WasteApp kender jeg fra en henvendelse direkte fra WasteApp, som kunne tilbyde en simpel løsning på vores affaldshåndtering. WasteApp-appen giver mig enkelhed, at vi får sorteret det rigtigt. Det er gennemskueligt. Vi har dokumentation for tømningerne og håndteringen af det, og at vores affaldsleverandør er godkendt til at håndtere den affald, de henter hos os. Og den giver mig en uafhængighed af vores affaldstransportør. WasteAppen gør, at jeg ikke skal ringe op, have fat i en vognmand, en affaldstransportør og bestille en tømning. Den foregår i dag ved et klik i appen. Derudover så får jeg den bonus, at vi kun tømmer de fyldte container. Ingen halve container bliver sendt på vejen, og vores behov bliver opfyldt på den måde. WasteApp-appen er fyldt med muligheder for tilføjelser og rettelser. Det er enkelt at købe nye ydelser, få tilføjet dokumentation på, hvad har man stående af container. Det er billeder, det er tekst osv. Jysk Planteservice har 4 adresser. Vi har en adresse i Frederikshavn, vi har en omkring Aarhus, vi har vores store adresse, vores hovedkontor i Kolding, og så har vi vores afdeling i Køge på Sjælland. De 4 adresser har forskellige behov i forhold til at komme af med affald, og derfor flere og færre container. Alt styres et sted, og det er i appen. Der bliver oprettet brugere, som må benytte appen, og det er oftest dem, som går på lageret og håndterer affald. Vi kan se, når der er bestilt tømninger, og det kan jeg gøre, hvis jeg sidder i Kolding, kan jeg se, at der er bestilt tømning af grønt affald i Frederikshavn, og så er jeg ganske rolig. I Jysk Planteservice har vi flere affaldstransportører, men med WasteApp kan vi håndtere dem alle sammen på en og samme metode. Så når det handler om affald, så vil jeg klart anbefale WasteApp. Det giver enkelhed, uafhængighed og et overblik for dig som virksomhed.